En rigtig monkey army, som den I er en del af sammen med mig, den handler altså også om, at vi er en army, der passer på hinanden og passer på hinandens ryg. Du kan få stjålet alle dine pets, og især huge pets, lige nu står for skud. Og det du skal gøre, er, at du skal se videoen hele vejen til enden, og så skal du altså hoppe ned og join min Discord-kanal, for det er så vigtigt, at I får mulighed for at få de her informationer, lige så snart jeg får dem. Fordi hver sekund tæller, hver sekund er der en scammer, der står derude, klar til at tage alle jeres ting. Så husk lige at se videoen hele vejen til enden. Hvis du ser videoen hele vejen til enden, så får du også mulighed for at se, hvem der bliver dagens subscriber. Og husk nu, der er så kun en metode til at blive dagens subscriber, og det er, at du lige trykker på knappen dernede, så den ikke ser rød ud. Og det fede ved det er også, at lige snart vi rammer 25.000, så er der altså en 12 timers livestream. Og vi ved, hvordan den der 24 timers gik, så denne gang, der dør jeg nok ikke helt, og dør jeg nok kun halvt. Så glæder jeg til det, det gør jeg i hvert fald. 25.000 subscribers, det ved jeg godt, I kan. Prøv lige at gøre det. Og så tryk også lige på like-knappen lige nedenunder. Husk også, at det altså er lørdag morgen, jeg tror det er sådan omkring 9:30, at vi starter med at skulle dykke med hajer ude i Kattegat-centret. Så hvis du er i området, så synes jeg lige, du skal hoppe forbi der. Og en anden mulighed for at møde mig, det er altså også på mandag i påsken, nede ved Geek i Kolding, fra kl. 12 til 16. Der er der mulighed for at møde mig til meetup, og jeg har også mulighed for at købe mit merchandise, jeg mulighed for at få taget et billede, og alt det der, det bliver mega sej. Husk lige til videoen hele vejen til enden, så du får den her advarsel, og så ellers så synes jeg bare lige, vi hopper over til videoen nu. Ja, som jeg sagde fra starten af, så er den her video, det er sådan en advarsel. Det er ret vigtigt, at I ser videoen hele vejen til enden, fordi der sker en række ting lige nu, som I skal passe vanvittigt meget på. Og det er ikke noget Big Games, de selv advarer mod, fordi min advarsel, den går ud på, at I nok ikke skal spille det, indtil I hører noget nyt. Det betyder jo øvrigt, at det nye, der kommer, ikke i Big Games eller i Pet Simulator, men det nye, den info, der kommer, den skal I se ind på Discorden. Og hvis ikke du allerede er medlem af Discorden, så klik på linket lige nedenunder. Det er ret vigtigt, at du får den her info. Vi kan lige starte med at kigge på nogle af de ting, der er lige nu, som er en af årsagen til, at man ved, at det her, det er en fejl, der eksisterer. Prøv lige at se. Lige så snart den her, den næsten er et glitch. Jeg kan godt logge ud og så ind igen. Jeg har næsten ikke gjort det. Og så kan det godt være, at den tæller, men sådan der ser den altså ud. Okay? Det er en af de ting, der gør, at man ved, at det her glitch, det er aktivt. Og det glitch, jeg skal nok komme tilbage til det video, hænge på. Lad nu være med at spørge sådan. Det her glitch, det er altså noget, der gør, at man kan bruge script, og så går det helt galt. Jeg kan lige prøve at vise noget andet over i banken. Fordi, for eksempel, og det skal lige siges, måden jeg så det her, det var igen, det var ikke Big Games, der advarede. Det var en masse andre, både YouTuber og leak Twitters, der advarede mod det. Og jeg har også delt dem på min Twitter, så hvis ikke du allerede følger min Twitter, så hop ind på twitter.com/MrLameApe, og det er der også link til lige nedenunder. Så, ja. Fars lille dreng, Pusse Nusse. Pusse Nusse fyr, ikke også? Ja, fars lille dreng. Ja. Nå. Ham stod jeg og skulle overføre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2,4 billioner til. Something went wrong. Try again. Vi prøver bare igen. You're doing this too fast. Og det er lige meget, hvad jeg gør. Om jeg logger ud eller ind igen, så gør den det der. Det samme sker, hvis jeg så prøver at gå ind i min bank, og så sige, ved du hvad? Jeg vil faktisk gerne lige bede om 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 billioner. Bum. Så er den også galt. Og det vil også ske, hvis jeg logger ud og ind igen. Det har I sikkert oplevet før, men lige nu der er den ret konsekvent, og det er altså en glitch, altså en fejl, der er i spillet, som de prøver på at fixe. Og hver gang, at man prøver at fixe en fejl i et spil, så kan der opstå en anden fejl. Og I ved, der er det her med huge pets, duped pets, som jo også er en kæmpe fejl. Vi kan lige prøve at vise noget af det. Da Christmas event stoppede, så var der faktisk kun 13.000 af de her huge festive cats. Men der er nu, selvom man ikke kan få dem mere, der er nu 21.767. Heldigvis har der været 21.767 i et stykke tid, så det betyder, at der er nok 21.767 fremover. Det er slet ikke sikkert, at det kommer til at blive lavet om. Jeg tror, det er sådan, at det kommer til at være. Huge hacked cat. Jeg tror desværre også, at den har fundet et leje. Jeg tror, at man har accepteret nogle af de duped pets, der er for en periode, fordi at de kom med et andet script, som var lidt nemmere at udnytte. Og det var der, det hele det boomede. Der er tilsyneladende ikke kommet ret mange huge pumpkin cats til, og hvorfor der er det, det ved jeg ikke. Jeg tror, det måske, fordi dem, der har dem, de er sådan ret reelle, og ikke giver dem videre til nogen, der kan dupe dem.
Så det tror jeg, det er sådan en af årsagerne. Fordi de pets, du selv kan hatch, det er jo dem, du kan få fra Exclusive Egg, men de koster også penge. Men ellers så er det jo sådan noget som en Huge Hack Cat, en Huge Pixel Cat og... Hvad nu den sidste hedder? En Huge Cupcake. En Huge Cupcake, den kan du også selv hatch, simpelthen bare ved at vente til... der er halvanden time til. Til du får de her gifts. Så der er altså... Det her, det er beviset for, at der er det her glitch. Sidst, hvor det her det skete, der var der ret mange, der fik stjålet nogle pets, nogle huge pets. Og det er sådan, at alle... sidste gang, hvor den her advarsel skete, det var altså omkring 1. april. Jeg ved ikke, om I kan huske, at vi også stod og kiggede på den der, den stod på 12 på livestreamen. Og det advarslen her gået på, og nu kommer vi altså til det lige om lidt. Det advarslen går på, det er, hvis du spiller det her spil. Jeg anbefaler dig ikke at spille det lige nu, men hvis du vælger at spille det her spil, så spil det på en privat server. Og hvis du spiller det på noget, der ikke er en privat server, men en anden privat server, så sørg for, at det er en af dine rigtige venner, ikke bare lige en, du har addet på Roblox. Det er så ekstremt vigtigt, at du ikke hopper ind på en server, hvor der er folk, du ikke kender. Fordi det script, som vi snakker om her, det er et script, som de kan starte på deres computer, så hopper de ind i Roblox, og så den server, som de er på, der kan de stjæle pets fra din inventory og fra din bank, bare ved, at du er på serveren. Altså, det betyder, at de kan hoppe ind i min inventory, fordi de er på den server, jeg er på, og så tage samtlige af de her huge pets, og der er ikke noget, jeg kan gøre. Det er en helt ny form for scam, og jeg ved, der er nogle af jer derude, der ikke har Roblox til en private server. Hold jer lige for spillet et stykke tid. Jeg skal nok holde øje ind på Discorden. Jeg skal nok orientere lige så snart, at glitchen den er fixet. Og så skal I holde øje ind på Discorden i fremtiden, for det kan sagtens være, at den kommer igen i forbindelse med, at de lige lapper en anden fejl. Det er altså ret presserende at have en fejl, der kan ødelægge så meget for spillet. Altså, jeg har aldrig haft så mange huge pets, som jeg har lige nu. Og hvis jeg skulle miste alt, fordi at jeg var på en server, altså jeg ville jo gå amok. Og problemet er, at nu har jeg jo prøvet at miste ting før. Big Games hjælper ikke med at få dine huge pets tilbage. Så det er altså, ja. I skal virkelig, virkelig passe på. Så. Hey, se, nu er vi kommet herop. Nej, det handler altså virkelig om at passe på lige nu. Fordi... det her glitch, de har jo haft andre glitch i løbet af tiden, men det har været glitch, vi kan udnytte. Og det er ikke altid lykkes dem at fixe de her glitches, fordi at som udgangspunkt, hvis du fixer en ting, så er der en anden ting, der går galt. Og hvad det er, der går galt her, der gør, at de ikke kan kode den her del fra, det er svært at vide. Det er altså, når man scammer med sådan et script, så er det jo i virkeligheden en hacker, som har et lille program, han åbner. Det er script og program, er nogenlunde det samme. Han har et lille program, han åbner, og det program gør så, at han kan køre det her, mens han er inde på en server, og kan udnytte serveren, så han har mulighed for at stjæle alle dine huge pets. Så please, det her, det er ikke mig, der prøver at få min Discord-kanal til at vokse. Man, det kunne da være lidt sejt, ikke? Men det er det ikke. Det er fordi, at jeg ønsker oprigtigt, at I skal passe på med at hoppe ind. Det gælder især sådan noget som Trading Plaza, fordi der er så mange scammers, der står klar i Trading Plaza. Så hold jer fra Trading Plaza, selvom I kommer fra en private server, fordi Trading Plaza er offentlig server. Så lov mig med alt i dig, at du passer på. Holder øje inde på Discord, og jeg skal selvfølgelig nok også lave en video lige så snart, at jeg ved, at det her det er frisk. Og modigt og alt det der igen, til at vi kan komme i gang. Så hop ind på Discorden. Der er link lige nedenunder, og så er det discord.gg/junglen. Fordi det er der, vi aber, vi hører til. Vi hopper over til dagens subscriber. Dagens subscriber i dag er... De sjove! Ja, du er sjov. Og Hector, du er faktisk også sød, som du siger, jeg lige skal skrive til dig. Hvis du står ligesom Hector og også godt kunne tænke dig at blive nævnt som dagens subscriber og få en kommentar læst op, så skal du altså bare subscribe. Det hjælper altid at like. Og så tag med en kommentar, som jeg kan læse op, og så folk kan se, hvor sej og hvor sød du i virkeligheden er. Jeg glæder mig helt vildt til at se dig i næste video. Men indtil da, der synes jeg bare, du skal se en af de videoer, der kommer lige her.